Velkommen til dig, Christina, som er centerleder. Hvad kendetegner jagts arbejdsmiljø? Men det synes jeg jo, der er mange ting, der gør. Altså, jeg tror, det, der kendetegner os mest, det er, at vi har tillid til hinanden. Vi har tillid til hinanden, og at vi tror, at alle vil hinanden det bedste. Og vi er et hold på jagt. Vi har en eller anden holdånd på jagt, som gør, at vi næsten kan skabe magi sammen. Hvad gør det til, at jagt er en god arbejdsplads? Jamen, jeg synes, det gør alle de fantastiske borgere og mennesker, der er her. Og den der lyst og engagement og passion for at skabe livslang læring for os alle sammen, det synes jeg virkelig karakteriserer jagt, og det er det, der gør mig så utroligt stolt. Hvordan sørger du, at jagt stadig bliver en god arbejdsplads? Jamen, det er ikke noget, jeg kommer sovende til. Det er, jeg vil jo gerne have den her meget flade ledelsesstruktur, og den udfordrer jeg hele tiden. Altså, jeg ved, at det er borgerne, og det er personalet, og det er ledelsen, der har den. Ja. Det vil sige, at mit job, det er hele tiden at få alle til at vokse, og få til at give så meget af sig selv, som de overhovedet kan. Og det er mit job. Synes du, at personalet er god til den måde at gøre til en god arbejdsplads her på jagt? Det synes jeg. Altså, jeg er simpelthen så stolt af den måde, som alle byder ind på, og alle er med til at skabe jagt. Jeg er så kisteglad for det. Tak, Christina. Det var så lidt, Kenny. Tak for interviewet. Selv tak.